Hej. I dag der vil jeg snakke solceller, powerbanks og batterier, fordi det er noget, jeg får rigtig mange spørgsmål om. Det er sådan, når man skal på tur, skal man så have solceller med? Skal man have ekstra batterier, powerbanks, eller hvad skal man? Og jeg har jo selvfølgelig haft masser af solceller med, som mange af jer nok har set, fordi mange af mine ture er så lange, at jeg har brug for strøm. Men jeg får også mange spørgsmål om, hvad solceller skal man have med til mindre ture? Og der er jeg ikke sikker på, at man skal have solceller med. Så derfor vil jeg prøve at forklare lidt i dag med de betragtninger, jeg har. Det er jo sådan, at når man har større kamera, som et spejlreflekskamera, som man gerne vil tage en masse gode billeder med, når jeg er på tur. Jeg kan have andre videokameraer. Jeg kan også have mit lille kamera, som jeg laver det meste på. Men der er forskellen, at lille kamera, det kan lades med USB-strøm. Mange af de her større kameraer, de kan ikke lades på USB-strøm. Og det vil sige, at sådan et batteri her, det skal jo lades ved en højere spænding. Og det kan jeg jo kun gøre faktisk ved 12 volt, fordi man kan få de her cigartænderstik. Det vil sige, at jeg skal have en ekstra dims med for at kan lade det her. For at kan lade et 12 volts batteri, så snakker vi solceller som de store herover. Solceller til 5-10.000, som så skal lades over, når man går i en eller anden form for god powerbank, som har et udtag til 12 volt. Og 12 volt, det vil så sige, at man kommer ud i de her cigartænderstik, man tænder fra biler og sådan noget der. Så for at kan lade sådan en kamera, så kræver det store solceller, men det kræver rigtig, rigtig meget strøm. Så det er faktisk svært at lade op. Så det jeg faktisk gør på langt de fleste ture, det er, at sådan nogle her, der kører jeg bare ekstra. Det vil sige, at jeg køber, så jeg har 4 batterier, så har jeg strøm til i hvert fald en måned. Og så skal jeg ikke ud og bruge 10.000 på at have en solcelleløsning og alt muligt andet. Men alt USB-strøm, jamen der kan jeg jo også bare sige, jamen de små kamera, ekstra batterier, det er nemt nok. Og så kan man jo forskellige powerbanks med. Og der sker bare noget med powerbanks. I kan se de to her, de har faktisk næsten det samme strøm på. Den er 15.000 mAh, den her er 18.000. Men den her, den er kun til USB. Den her, den kan så tage 220 volt ud, altså det vil sige, at jeg kunne lade min computer og sådan noget. Men grunden til, at de bliver større, det vil sige, at der skal være laderegulator i. De bliver tungere og alt muligt andet, fordi de hører til de store solceller. De her små powerbanks, jamen de kan lades op ved solceller, som leverer til USB-strøm. Og der skal man passe meget på, fordi når nu snakker jeg 12 volt, og de her over, de giver 24. Men sådan en som den her, den giver også 24 volt. Men den giver ikke 24 volt ud til at kan lade de store ting. Den giver faktisk kun til USB. Så man skal lige passe på, hvad man tror, det forskellige giver. Men der kan det godt betale sig at solceller med, hvis man er på en lidt længere tur. Og hvad skal man så have? Jeg vil ikke sidde her og sige, at I skal tage lige nøjagtigt den her model, fordi udviklingen går rigtig, rigtig stærkt. De store herover, der er meget, meget små mærker, som kører det show der, men som er globale, som har nogle dyre og gode løsninger. Herover, der har vi nogle bløde solceller, kan I se, og nogle hårde. Alle dem, der ligger her, det er med hårde plader. De er en lille smule tungere, men hårde solceller, altså dem her, der er i paneler, de har meget større kapacitet. Så sådan en som den her X-Storm her, det er den, der har absolut størst kapacitet, fordi den har nogle gode paneler i forhold til vægt og alt muligt andet. Den er nemmere at have med på cykelture og alt muligt andet. Så er der de andre bløde her, jamen de er jo nemmere at spænde på en rygsæk og kan levere noget strøm. Men man skal bare huske, at når man er på tur, så går man, mens solen skinner. Det vil sige, at man skal jo have det på sig, for det er ikke noget, man kommer frem til lejr. Så skal det være, som jeg går Alaska på tværs eller andet, hvor der er midnatssol. Man kan også få powerbanks med solcellen indbygget i. Jeg synes ikke, det giver nok. Det kan godt give lidt, men skal man op og have for eksempel til en iPad, en satellittelefon og alt muligt andet, jamen så er man over i, at jeg skal have et par stykker med dem her, eller skiven, sådan en her, den lader også godt. Og jeg vil ikke satse på at lade direkte fra en solcelle over i mit kamera, mens jeg går. Fordi det giver ikke så meget strøm igennem hele dagen, og det, jeg synes, det er lidt usikkert. Jeg foretrækker at lade over i en eller anden form for powerbank, og så der om aftenen, så aflade det andet. Men det kræver god disciplin, når man har solceller med. Så overvej, hvis du skal på tur, skal du virkelig så lang tid på tur, at det kan betale sig for dig at investere i sådan nogle store løsninger i forhold til bare at købe nogle ekstra batterier, og så tage dem med.
Og så kan du have en powerbank og en lille solcelle til din telefon, hvis det er det, du gerne vil have. Men sådan en powerbank, ja, der kan jeg jo lade min telefon 4-5 gange. Så det er jo hele overvejelsen i det hele, inden I går ud og investerer 10.000 og alt muligt andet. Og det kan selvfølgelig være nødvendigt på andre ture. Så jeg håber, det giver lidt et indblik i, hvad solceller er og hvad andre batterier kan gøre.